Det er mennesket selv, der begrænser sig selv. Livet er kort. Folk, de skal have det godt sammen og ikke slås eller drille hinanden eller mobbe hinanden, for det hjælper ikke noget. I have come from a privileged background, but this is the best place I've ever lived. Og stort skud for midten. Og tilskuerne på Madrid stadion jublede og piftede. Hurri og insani, rah yit'amr. Cykle eller jonglere eller juggle. Men så trænede jeg hele tiden, indtil jeg kunne. Når man tror, man er helt færdig og ikke kan mere, og man næsten på grådens rand, så er der stadigvæk 10% ekstra, man kan give sig. Ja, præsten. Vil du være kærester? Det er en udfordring at skille sig ud i et område som Gellerupparken.